Den sidste video kunne I godt lide, så her har jeg en til hardball video til jer. Og jeg startede med at gå ud i junglen, som vi kalder det. Det er en skov, hvor der er en masse træer, hvor man kan gemme sig rigtig godt. Jeg blev lige skudt af en af mine venner, men det gør ikke noget, fordi det tæller ikke. Der var en fjende, der prøvede at gå bagved og nakke os, men jeg var hurtig. Men jeg kunne desværre ikke ramme ham, fordi der var alle de der blade og grene, som stod i vejen. Det var ikke Asger, jeg skød efter, som går lige ved siden af mig. Og her bliver jeg ramt af 1-10 mate. Igen er jeg glad for, at man ikke kan dø af teammates. Desværre kunne I ikke se noget, derfor vil jeg gerne have en kamera, som sidder på mit hoved. Men jeg nakkede ham der, som jeg før ikke kunne ramme i starten af runden. Første rum. Det var ret svært at spotte ham, men han sad ved et dør, ved et lille hul. Det var rigtig svært at skyde ham, fordi jeg kunne kun lige se lidt af hans albue, men jeg fik ham til sidst. Det var ikke lige det bedste sted at gå hen til. Jeg vidste ikke, der ville være så mange fjender der. Ham jeg dræbte brugte jeg lidt som en meat shield, fordi da han kom forbi, så kunne hans venner ikke skyde på mig. Så jeg vidste, at fjenden var ved nogle toiletter længere frem for mig. Så jeg prøvede at snige mig hen til dem. Oh,
Igen er det ret irriterende, at I kan se, hvad jeg kan se, men jeg har dræbt en fjende. Desværre døde jeg, men det var faktisk en ret god runde. Jeg fik 4 kills, og jeg er glad for dem.